Med Omnia-ovnen kan du tilberede meget forskelligt mad, uanset hvor du holder ferie. Alt, som kan bages eller på anden måde tilberedes i en almindelig ovn, kan også tilberedes på Omnia, og så kan den tages med overalt. Man kan også anvende Omnia til at varme allerede tilberedt mad, som f.eks. morgenbrød. Omnia-ovnen er nem at bruge og kræver ingen installationer. Du skal kun bruge varme fra f.eks. gaskomfur eller spritbrænder. Du kan også lave mad på almindelige komfur med 220 volt. Omnia består af 3 dele. En form af aluminium, hvor maden skal ligge. Formen har en specialdesignet underdel af stål. Denne del har et hul i midten. Et låg af aluminium har små ventilationshuller og er tilstrækkeligt højt til, at brød og kager kan hæve ordentligt. Varmen fra kogepladen overføres til det, der skal tilberedes, og konstruktionen på formen sikrer både over- og undervarme. Den særlige underdel er skålformet, hvilket skaber en luftspalte mellem underdelen og aluminiumsformens underside. Varm luft i spalten opvarmer formens underside, og dermed dannes undervarme. Eftersom der er hul i både underdelen og den runde aluminiumsform, passerer varm luft gennem konstruktionen, luften reflekteres mod låget og skaber dermed overvarme. Omnia er en populær og værdsat løsning til teltvognen, campingvognen, autocamperen, båden eller sommerhuset og andre steder, hvor der ikke er en almindelig ovn. Tilbered din yndlingsret lige der, hvor du har lyst til det.